Jeg sidder og har fingrene nede i noget, som tusindvis af mennesker kommer til at bruge dagligt. Det er noget lidt specielt. Det holder ligesom en i ørerne, at man har ansvaret for at lave noget, som alle bruger hele tiden. Jeg hedder Mikkel Sækker, og jeg er 31 år og er backend-udvikler her på Hesehus. Hesehus specialiserer sig i e-handelsløsninger, de store af dem, som er så store, at man ikke bare kan bruge sådan en standardløsning. Og det jeg laver, det er ligesom det, alt det, som ligger bag ved det, man ser i browseren, når man går ind på en webshop, alt tandhjulen indenunder. Ja, det fedeste ved mit arbejde, det er, at jeg får lov til at arbejde med de nyeste teknologier. Den største del af tiden, jeg har været her, der har arbejdet på Matas. Sidste år, der havde vi et kæmpestort opgraderingsprojekt for dem. De ville gerne have mere moderne site, som virkede bedre på mobil. Det krævede et totalt redesign af den webshop, de havde i forvejen. Den skulle op og bruge nogle af de nyere teknologier, eller noget af det nyeste faktisk, som jo var super fedt at få lov at arbejde med. En gang om ugen i vores verden siger man, nu er der kommet det her nye, gider vi dog kunne få lov til at bruge det. Nu fik vi så muligheden for at bruge alle de der ting, og arbejde med alle de ting, som man går og kigger langt efter. Når så det virker, og omsætningen fra mobil er steget med 30%, så får man en ret fed følelse i maven. Fordi det var noget, som man selv var med til at få gjort for en kæmpe forretning.